Lokalopgør på Rigsvangen lørdag, hvor Fremad skulle prøve at fortsætte efterårets flotte sejrstime. Første halvleg blev dog en rodet kamp om midtbanen uden de store chancer. Selvom Fremad sad på det meste af spillet, så løb de fleste chancer ud i sandet, når bolden nåede feltet. Måske fordi topscorer Peter Rask Jensen var ude med en skade. Faktisk var det Brabrands få chancer i første halvleg, der var de farligste. Her Sebastian Picken og Steffen Sørensen. Men der var ingen mål til de 520 tilskuere ved pausen. Anden halvleg havde langt større intensitet, og Fremad kom hurtigt frem til flere store chancer. Rune Friis har 2 nærgående forsøg på frispark og derefter hjørnespark. Og så bliver Rune Søndergaards kvikke hug blokeret. Da Brabrand kort efter for første gang i halvlegen er på besøg i Fremads felt, sker det her. Hjørnespark. Og Jesper Brink styrer den i mål med hovedet, trods Rasmus Østenkjærs redningsforsøg. 1-0 til Brabrand. Scoringen gav Brabrand blod på tanden, og de næste minutter var det faktisk gæsterne, der fortsatte med at være nærgående. Her får Sebastian Pingel en advarsel for at forsøge at filme sig til et straffespark. Efterhånden begyndte Fremad dog at lægge større og større pres på gæsterne. Men alt for ofte så manglede afslutningerne skarphed, som hos Brian Johansen og Rune Friis. Og når skarpheden så var der, så var målmand Lasse Borg desværre endnu skarpere. Her redder han endnu et forsøg fra Rune Friis. Til sidst var der nærmest skydetelt i Brabrands straffesparksfelt. Først frispark fra Rune Friis, hovedstød fra Kasper Winding, så prøver Jakob Krarup, så Anders Hansen, og så er det Kasper Winding igen, og til sidst Rune Friis igen. Fremad fortsatte presset, og kort ind i dommerens tillægstid sker det her. Anders Hansen falder i feltet, men dommeren slår afvisende ud med armene. I de aller sidste sekunder er det Rune Søndergaard, der er tæt på at sikre det ene point. Men igen er Lasse Borg i vejen. Brabrand vinder 1-0. Og Fremads første nederlag i sæsonen er en kendsgerning. Vi kæmper hele kampen, og vi har mange muligheder at score til 1-1 og måske også vinde kamp. Nu mangler vi Peter Rask, som scorer mange af vores mål, men det burde ikke være nogen undskyldning, men de vil heller ikke lidt skue på, at vi kunne godt have brugt ham i dag op foran. De har også fantastisk målmand i dag. Han tager mange chancer, så faktisk han er stor vinder i dag. Jeg håber, at vi kan vente til en fordel, og så vi får ventet allerede i næste weekend til en sejr igen.